Hej, det er Mikk Øgendahl. Du har valgt kommentarsporet til Blå Mænd. Skal jeg lige komme med mine visdomsord for den her film, som jeg selv har skrevet. Jeg har selv skrevet Blå Mænd. Det er den film, vi skal se nu. Den har jeg skrevet. Ja. Se, der ser man mig første gang. Nu begynder filmen ligesom at tage fart. Og det, der sker i den her scene, det kan jeg fortælle jer. Jeg laver et skørt ansigt. Jeg laver sådan et af mine signature moves. Jeg bevæger mig også meget. Det skal man ikke glemme. Jeg bevæger mig også meget. Men jeg laver, vigtigst af alt, så laver jeg et skørt ansigt. Så her i den næste scene i Blå Mænd, der laver jeg et skørt ansigt. Jeg kan huske, at Rasmus Heide, han bad om noget uventet fra mig. Instruktøren Rasmus Heide til filmen Blå Mænd, som jeg selv har skrevet. Rasmus Heide, han bad mig om at lave et skørt ansigt. Eller noget uventet, så jeg lavede et skørt ansigt. Nu er vi snart ved at være godt inde i filmen. Her ser man mig igen. Jeg laver et skørt ansigt, kan man se. Ja, det er mig det der. Skørt ansigt, jeg lige laver. Det sorte ur. Det sorte ur.